Med fuld power og i seje læderbukser ankom kronprinsesse Mary til kvindernes internationale kampdagsfest på Vega i København. Og det er International Kvinders Dag, er en meget vigtig dag, hvor vi kigger tilbage og siger, hvad det er blevet opnået, og det er blevet opnået rigtig, rigtig meget. Men det er også vigtigt, at vi fortsat har fokus på, at vi kan gøre det endnu bedre og skabe bedre ligestilling og bedre kvinder for vilkår for kvinder. Oppe på scenen underholdt markante kvinder som Barbara Muleko og duoen Ditte og Louise. Underbuk, det er sådan lidt ligesom nedrængende, bare omvendt, kan man sige. Skuespiller Ditte Hansen var ligesom mange andre tilstedeværende imponeret over den kongelige æresgæst. Jeg synes jo, kronprinsessen er, det er super sejt, hun er her i aften. Og jeg synes, at for mig er hun et forbillede som kvinde, som mor, som karrierekvinde. Den måde, hun forvalter sin position, synes jeg er forbilledelig. Billedbladet. Danmarks royale ugeblad.